Ej, for helvede Kasper. Hvad nu? Står du og laver te igen? Ja, det er dejligt. Det synes jeg så set ikke. Nej, så gør jeg det for din skyld, og så bryder du dig ikke om det. Det er det virkelig ked af, at du ikke bryder dig om, hvad jeg gør det. Vi går selvmord om. Vi tager den. Vi tager den, Kasper. Ja. Kæft man, det der McDonald's bliver kraftedet med udsat hele tiden. Ja. Ja, det når vi aldrig. Så hold bilerne så med snuden ind imod det hele. Hvem er på taget? Hvem er der sagde noget med job på taget? Hvem er det? Jeg skal bare fjerne min bil. Oh my god! Der er nogen, der har ringet til os med selvmord. Ved I, hvor han er? Jamen, han siger, han er på taget op. Nu gør det nu! Oh my god, det her! Du skal ikke gøre det! Du har meget at leve for. Du har ikke fortjent det. Nej, hvad mener du? Jeg blev snydt af politiet. Jeg er bedste venner med ham. Jeg er bedste venner med ham. Jeg går derop og snakker med ham. Var det dig, der også stoppede? Var der oppe for? Så kommer jeg ikke alt senere. Nej! Eller, det kan jeg ikke huske. Jeg blev smidt på sådan noget der. Skynd dig, kom ned! Jeg blev smidt. Jeg blev også smidt. Kom ned i sikker tilstand. Det er slet ikke godt for dig derovre. Skynd dig, kom ned til trappen. Fanden er derude henne. Nej. Jeg kan ikke se. Min bil er blevet... Du fortjener bedre det der. Hvad har jeg liv for? Hvad har jeg liv for? Du bliver nødt til at komme ned. Tag trappen ned. Tag trappen ned. Jeg beder. Nej. Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre? Det er heldigt til at gribe mig. Hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre? Jeg kan... Det ved jeg det ikke. Hvis du... Altså, jeg vil komme ned, hvis jeg kan få min bil tilbage. Men det kan jeg sgu ikke. Det kan jeg ikke love dig, fordi jeg har ikke noget med det at gøre. Du må snakke med... Ej, stå derovre! Stå derovre! Med kærningerne. Hvorfor stå derovre? Jeg... Rødder, hvis du kommer tættere på, jeg hopper. Jeg ser på alt, jeg hopper. Jeg hopper, hvis du kommer tættere på. Min ven er død. Nej, jeg hopper. Jeg mener det. Jamen, jeg skal nok lige være... Jamen, jeg tager den der. Politiet, hvis politiet kommer tættere på, jeg ligger... Jeg hopper. Jeg hopper. Hvis politiet kommer tættere på, jeg hopper. Hvad skal du nok lade være med? Nej, Hvis han kommer tættere på, et skridt med, jeg svarer på alt det, jeg hopper. Du hopper. Stille og roligt. Tag det stille og roligt. Sluk koldt vand i blodet. Kom ned af trappen bagved. Så giver jeg dig noget vand. Jeg giver dig nogle nuggets. Og så får vi snakket. For hvis jeg kommer ned, så tager politiet mig i fængsel. Der er ingen grund til det der. Så. Nej, men... Du har meget tilbage. Du er ung. Det nytter ikke noget. Jeg kan ikke klare det med at bruge mig. Jeg kan ikke klare det med. Du må ikke hoppe. Det må du ikke. Gå ned af trappen. Tag ned af trappen. Jeg kan ikke klare det med at bruge mig. Jeg kan ikke. Måde jeg hoppe. Vi ses, bruge mig. Please. Jeg elsker dig. Det er min mor. Du kender hende. Nej, tag trappen ned bagved. Please. Bare tag trappen ned bagved. Okay, jeg kan ikke mere. Jeg bliver svimmel. Min venner familie vil ikke have, du gør det. Kræfter Kasper, det er bare udrupstegn IP. Jeg bliver ved med langt med kræft. Bare tag trappen. Stille og roligt. Det bliver... Kræfter, jeg bliver svimmel. Tag trappen. Jeg lover dig, det hele skal nok ordne sig. Wallah, jeg kan ikke lade. Jeg kan ikke lade. Når jeg kommer derned, det der aggressive politi, de sætter mig i fængsel. Du må ikke gøre det. Er det ham igen? Kom nu ned. Kom nu ned. Okay, jeg skal nok komme. Okay, er I klar? Tag trappen ned. Okay. Hey. Lad være med at gøre det. Kasper. Ja. Hvis vi ikke kan se en, hvad skal vi så gøre? Tre! Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Og så er der igen for at erklære ham død. Kan I hjælpe ham eller et eller andet? Det må I da kunne. Nej, det kan vi ikke, når han hopper fra 15. etage. Okay, stop den trafik her. Han har åbent kraniebrud, vi kan desværre ikke gøre noget. Nej. Der er ikke andet for, når jeg klæder ham det. Det er jo frygtelig ked af. Det er så sørgeligt. Vi gjorde alt, hvad vi kunne. Men det ved jeg godt. Kasper, klæder du ham død? Eller gør jeg? Det må du gerne. Nå, dreng, jeg hopper nu. Jeg kommer senere. Hallo? Han ligger bare der. Hvad fanden er der sket her? Hvorfor er du blevet taget til fange? Det ved jeg heller ikke. Jeg bliver bare... Hvorfor er mig? Jeg er politimand. Hvorfor sker det her for mig? Nej, han ligger. Altså, ham der gik selvmord, han ligger lige derovre, hvis det er det, I anholder ham for. Nej, det er ikke ham, der han var op og prøve at lave selvmord. Nej, Nej, han ligger hernede. Han har begået selvmord. Ja, men ham der, han sagde, han ville hoppe sammen med ham. Holy fuck, man. Der er jo gang i den herude. Har du erklæret? Yep. Det var en sørgelig situation. Ja, det var, men vi gjorde alt, hvad vi kunne. Vi gjorde alt det, der stod i vores magt. Det var desværre ikke nok den her gang. Er der ikke det ene, der kan komme hen til mig? Hvor er du henne? Okay, jeg giver jer lige en... Jeg skal nok sende og koordinat. Da. Sådan der, jeg har sendt den. Hey. Jeg kører bare derhen. Hvad... Har I fyret nogen, eller? Hey.
Nej. Er du over på broen eller nedenunder? Jeg tror, han er herovre. Jamen, det forstår jeg bare ikke, fordi ham der Binder eller Binder eller fanden han hed. Når man trykker på, han er offline, men når man trykker på hans navn, så står der ikke, at ligesom der var før, hvor han der stod under ambulance. Det er ikke det mere. Han sagde lige til, at han hoppede af, men vi har ikke fyret ham i hvert fald. I siger, han er lige her. Måske vi heldige kan finde ham et andet sted her i nærheden. Ja, der er nogle gange, de ligger sådan lidt underligt. Kan du godt se, hvor han er lige nu? Altså, på min skærm, der ligger han lige her. Hvad skal vi så gøre? Jeg klæder ham ned. Ja, men vi kan jo ikke se hans ID. Jamen, ja, det kan de jo. Jamen, de siger 310, og så siger det 309. Jeg ved ikke, hvilket siger, jeg skal vælge. Er det ham, der står der? Hvad siger du? Nej, det er ikke ham, det er ikke ham. Hvad ID har ham, der ligger død? Jeg kan ikke huske ID'en, der er ikke noget ID over ham mere. Nå, okay. Det kan godt være, han er røgnet op på sygehuset, så. Ja, det kan godt være. Så må vi se, om vi når på McDonald's den her gang. Hvordan fanden er de kører, mand? Ja, det var ikke meningen. Er det kvindelige ambulancefører, eller hvad? Ja, det ser ud til på kørslen. Jeg har sat waypoint derhen til McD. Kasper, jeg skulle spørge dig, om du er, du ved, stoppet med dine lykkepiller. Ja. Det siger hun. Du er ikke falden tilbage. Jeg er så ked af det, nu må jeg ikke tage dem. Hvad fuck laver han? Ja, det ved jeg sgu heller ikke. Det kører du derhen, så kører han også lige derhen. Det gør ikke noget. Shit, du kører som brækket. Skal jeg sikre med den pistol her? Jo, kan du se ham NPC'en bag ved mig? Det var ham, der kørte op i mig. Jeg tager bare pisse på dig selv. Okay, det er i orden. Helvede næble, må man ikke. Bare gas. Flyt dig, NPC! Han er grøn. Hvad sagde han til dig? Det hørte du da godt, gjorde du ikke? Nej. Det var lige præcis ikke række der før til sidst. Nå, han sagde, det var bare for sjov. Han sagde, skal jeg skyde dig? Det var bare for sjov, sagde han. Jeg har så meget at lave for endnu. Og ja, det ville vi altid huske det her sted for. Ja, det er så sørgeligt. Det kostede hele livet. Jeg så når livet. Men det bliver uheld. Måske halv. High five. Det kunne du ikke høre. Når man skal push to talk, så er det ikke så pisse nævnt. Ej. Så kan du slå ned i tastaturen. Så skylder man sig klap, når man slipper. Jeg så der alligevel. Hende der bliver uheld. Måske halv. Hende der bliver uheld. Måske halv. Nå, jeg tror, jeg er smut off duty. Så kør dog! Det kan jeg ikke vente på sådan en bedstefar. Nå, vi nåede lige herhen. Vi når det alligevel. Jeg tager den her. Ja. Du må gerne køre med, hvis det er. Det nåede jeg ikke. Hvad nåede du ikke? Ja, der er flyver og flyvehoppet, der rammer en bil. Ej, mand. Så åbn da. Kasper, hvorfor er der så mange, der dør heroppe af? Jamen, min telefon sidder fast, men ham der, han blev kørt over. Blev han kørt over? Ja, jeg kom så til at skyde på en bil. Nå. Og så kom der en eller anden, der ræsede ham over. Okay. Jeg går hen og kigger på ham. Hvorfor ringe efter mekaniker? Det har jeg i hvert fald, men nu kan jeg ikke få min telefon ned igen. Vi har noget blackout her, kan jeg se. Og her. Vil du have, jeg giver lige noget saltvand. Du må se, om han vågner af det. Det burde han gøre. Jeg fik den der telefon, der var klistret helt væk fra mig. Godt. Så er vi frist. Goddag. Ja, fanden, det var ham der, der blev kørt ned. Han er oppe og stå igen. Hvad fanden, nu kører jeg også? Jeg tror, du ikke blev kørt ned igen. Du har en ødelagt kickstarter. Ej, det er ikke rigtigt. Prøv lige at følge med mig. Så har du lige smadret din køler også. Ej, nej. Så skal du have en ny tændrør. Jeg skal lige høre, om du er okay, inden du smutter. Ja, selvfølgelig, men jeg har det sådan, om jeg er helt ny. Ja. Men du skal huske... Har det sådan, om jeg lige er blevet produceret inde i maskinen? Hvis det er, at du føler dig sløj eller eller andet, så kom ned på hospitalet. Så kigger vi på dig. Ja, selvfølgelig. Super, det lyder lækkert. Jamen, det kan godt være, at du får nogle blå mærker af det her. Dem tager man, som det kommer, tænker jeg. Ja. Kan du have noget bandage, du kan tage med dig? Nå, noget mad. Kunne jeg godt tænke mig. Okay. Jeg ser lige, om jeg har noget ude. Yes, det bliver lækkert. Sådan der. Der var lige tak nogle nuggets. Ja, det var godt. Så er det bedre. Jeg tester dem lige her. Det har du gjort. Har du fået lavet din bil? Ja, jeg har også kørt ned til det opkald, der kom. Godt nok. Men det var en fed RP, så diesel tog ham. Og bortviste ham, den anden, der slog ham ned. Herhen, der var det en, der var kørt ned.
Hvad er det? 6-7 gange vi har forsøgt at komme hen på McDonald's. Ja, det er tæt over dig. Jeg skulle ikke fylde det her lort op. Det er også beskidt. Er du på vej derhen nu? Ja, jeg skulle lige tanke lidt. Jeg kommer derhen nu. Jeg har i hvert fald prøvet på det. Ja. I was fucked up last night! Hvad var det, en NPC, der råber? Fucking NPC'er, mand. Hvad sker der? Kan bare lige ind foran. If you can't imitate a meme, don't make a scene. Nå. Der er nogen, der har øvet. If you need to go make a pee, you then remember see. You wee-wee. Yeah. If you drank too much tea, you need to pee. TP. Der var rødt. Nej. Der holder en lastbil foran mig. Eller bagved mig. Men sådan er livet. Nu har vi jo fandme så mange mekanikere på. Der har vi startet sådan en bitte bande op. Nej da. Så tester vi folks RP på den måde, fordi så kan man virkelig få det testet, om de fejler RP'er, eller om de faktisk spiller med på den. Det er bare meget bedre at gøre det på den måde et eller andet sted, fordi altså når man har en pistol peget på sig, ikke, så går man jo ikke bare lige hen, det er bare en plastikpistol, så jeg slår den bare ned. Og det der bare mange, det vil jeg gøre i virkelig. Ja, hold lige hør her. Jeg skal give til at høre på. Bukserne er galt på din mor. Ja, og det er typisk. Det vil jeg selv gøre, tror jeg. Diesel, vi sidder dernede, jeg går lige ned i ski. Ja, jeg har lige sagt til flere mennesker, ikke? Ja, hvorfor fanden var ikke det? Det er naturligt. Det er sgu da læger, de er da vant til at se hemorrider. Ja. Det er naturligt, altså. Jeg går lige ud og poster gris. Jeg går og poster gris, der. Vi ses lige lidt, vi går ned i The Powder, skulle jeg ved. Det er Jørgen. Ja, goddag, Mogens. Så ved I også det, Kasper Steffen. Don't fuck with the mechanics. Kør ordentligt! Der var kraftedeme da grønt for mig, mand. Der var sgu da grønt for mig, din idiot, mand. Hold nu kæft, mand. 348, han kørte over for rødt, og så kørte den ind i mig, og så giver mig skylden. Det er sgu da pisseirriterende. Opsøger os, kører ud foran os i krydset bevidst. Kører ind i os. Råber os. Hvad fanden er der sket hernede? Det vil vel hellere blive slået ned.